God dag og velkommen til denne WordPress tutorial, der i dag handler om at rette dine tekster i WordPress CMS-systemet. Ja, og vi starter med at logge ind. Så skal du huske på dit usernavn og dit password. Trykker log på. Og voilà, så er vi inde i dashboard, også kaldet kontrolpanel på dansk. Og så vil jeg lige eksempelvis vise, at man kan gå ind i All Pages. Her kan du gå ind og se alle de sider, du har lavet. Og for eksemplets skyld, så vælger vi en af menuerne, en af siderne, der er oprettet. Jeg tror, jeg vil vælge kurser. Bum. Ja, og her kan du så se, at WordPress CMS'et er bygget lidt op som Word. Du kan slette, du kan tilføje tekster, redigere i tekster. Bare du husker at gemme, opdatere og i højre hjørne. Sådan der. Og så kan du se, at så er det, jeg lige har slettet, det er ikke i teksten. Ja. Du kan også vælge at fortryde og så sætte det ind, som du lige har slettet fra din tekst under kurser. Så egentlig så er det meget nemt og lige til at redigere i sine tekster i WordPress. Husk at opdatere at gemme hver gang du ændrer noget. Og ja, men det var altså sådan det var, at man skulle rette sine tekster. Jeg håber du kunne bruge det til noget. Tak for denne gang.